Det var sådan lidt mere avanceret end det, jeg tænkte på, men... Lasse. Det er kun rundt om den her vej. Nej. Er vi i gang med The Missing Link? Du må sgu lige vise, fordi jeg forstår det ikke. Lasse, kan du ikke holde bordet? Nej, jeg starter her. Nå! Okay, den måde. Jeg ved ikke, jeg synes, det udvikler sig lidt fra, hvad jeg egentlig... Og så skal du kravle den anden vej, Lasse. Ja, det er god stil. Samtidig. Ja, se, der var kontakt med... Ja, det er derfor, vi skal fjerne den der mod der. Sådan der. Det er god stil, det der. Du rykker så meget i det. Pas på hælen, når du drejer rundt her. Og kropspænd, Lasse. Virkelig kropspænd. Body tension. Ja. Giv dem jo full body attention. Ja, den er godkendt. Kom så, Lasse. Og nu kommer så den svære af dem. Mandlen. Kom så. Du er nødt til at slippe det der ben der, fordi ellers kan du ikke komme fri. Kom nu! Hvad fanden sker der, mand? Det er et kæmpe job. Ej, den er altså meget god, fordi... man slår sig ikke. Man kan fandme ikke slå sig. Der er 5 cm. man slår sig. Hvad er lige klar til? Kropspænd, Dennis. Virkelig sørg for, hold din ben op. Rigtig træk. Ja. Sådan der. Sådan. Det er helt meningsløst det her. Fantastisk. Og så herovre. Kom så. Ja, jo. Fantastisk. Det er faktisk ret flot. Kom nu. Kom så op. Ja. Ja. Sådan der. Ny stil.